ved startbilens vinger. Starten er gået til Skive El-Service, der præsenterer Paydirts mindeløb. Hurtigt fra start er nummer 2 Jakob Blåbjerg, som vanligt midt i banen. Nummer 4 Zoom Diamant, også hurtigt fra start. Alle hestene går fejlfrit. 6 Joy Mia med på ydersiden. Her hvor Jakob Blåbjerg fører, fuldt af 4 Zoom Diamant i første sving. Derefter på løbets tredje plads, nummer 10, Just Hans, fantastisk godt igennem fra anden række og sidder i ryg på førerhesten. I anden par udvendig 6, Joy Me, indvendig nummer 5, Jackie's Back, den næste. Så følger nummer 7, Isaks med derefter nede i feltet. Der ses vi udvendigt nummer 8, Pure Steel, op mod de første 500 meter. Så trykker Zoom Diamant de første 5 afvikle efter 13,5. Robin Bakker kører til front med nummer 4, Zoom Diamant. 4 Zoom Diamant efter Maharat, jeg har overtaget teten i sin blot første start uden for Holland. Den har startet en gang i nulklassen i Holland, hvor den vandt på 17-6 fra spids. Nu fører den, men får 6 Joy Me op på ydersiden. Bo Vestergaard trykker til nu med 6 Joy Me og kører til front. Nummer 4 Zoom Diamant fik 6 Joy Me op på ydersiden, og nu er det Joy Me, der har teten. Theo Damsgaard og Marian Torp Nielsens treåring Lucky Charm, han over sønnen Joy Me er i front. De kommer op forbi publikum i sporene, er de på vej frem. Nummer 8, Pure Steel, vældig godt gående. Kilometerne afviklet efter 15,5. Nummer 6, Joy Me, udvendig 8, Pure Steel, indvendig 4, Zoom Diamant, udvendig 7, Isaks med de næste. Så følger 2, Jakob Blåbjerg, nummer 5, Jackie's Back på ydersiden der. Nummer 1, Iceman i 4, udvendig på nummer 10, Just Hans, der nu sidder næst sidst. Derefter sidste feltet, nummer 9, Ejme Gardenia, men det er 6, Joy Me, der fører. Nu kommer angrebet i tredje spor fra nummer 1, Iceman. I øjeblikket er favoritten den hollandske og tyske 4, Zoom Diamant, lukket inde. Iceman kommer i tredje spor med i ryg på den nummer 10, Just Hans, der også ser strålende ud. Men det er fortsat 6 Joy Me, der fører. I Paydirts mindeløb 2023 er de på vej ind i sidste sving. Galop for nummer 7, Isaks med i anden udvendig. I ryg på førerhesten sidder fortsat nummer 4, Zoom Diamant. I tredje spor kommer Iceman, og den kommer med store skridt. Bag ved den sidder nummer 10, Just Hans. Nu galop for 4, Zoom Diamant. Her hvor nummer 6, Joy Me, den stikker igennem sidste sving. Er vi på vej mod en lokal sejr til Marian Torp Nielsen og Theo Damsgaards 6 Joy Me, der var så imponerende i sin sæsondebut. Den fører klart her på vej hjem. De prøver at komme Iceman helt ud. Kommer Just Hans. Joy Me fører. Just Hans, den kommer susen i opløbet. Den nærmer sig nummer 6 Joy Me. Joy Me fører. Den vinder foran nummer 10 Just Hans, der slutter fantastisk godt af. 6-4-10. Derefter nummer 1 Iceman, 8 Pure Steel, 2 Jakob Blåbjerg og 4 Zoom Diamant.